Efter en uge med uro på de indre linjer og en trænerfyring, var KIF Kolding København på håndboldbanen igen i aften til pokalkampen mod Skanderborg. Så skal vi her hjem til selvransagelse i KIF Kolding København oven på ugens dramatiske trænerføring. Spillerne indrømmede her til aften, at tingene skulle have været gjort anderledes, inden de igen løb på banen til pokalkampen mod Skanderborg. Det føles lidt som dagen derpå for spillerne fra KIF Kolding København. Jeg er ikke helt stolt over den håndtering af forløbet. Og det lugter lidt af moralske tømmermænd. Fejlen er jo naturligvis måden, som det blev viderebragt til Peter Bredstorff på. Det hører jo naturligvis ingen steder hjemme. Men længere vil spillernes talsmand Joachim Boldsen heller ikke gå oven på mandagens afskedelse af Peter Bredstorff. Tværtimod føler han sig uretmæssigt hængt ud som en af arkitekterne bag trænerfyringen. Vores arbejdsplads er ikke meget anderledes end andre arbejdspladser. Vi bliver evalueret. Vi har evalueret med vores bestyrelse, ligesom alle andre gør. Og bestyrelsen er ude for de evalueringer med hele holdet besluttet sig til, at det var bedst for os at skifte træner. Det er nu engang bestyrelser, der fyrer og ansætter trænere, ikke spillere. Og sådan fungerer det også i KIF Kolding? Det fungerer nøjagtigt sådan i KIF Kolding København. I aftenens pokalsejr på 40-29 over Skanderborg var det assistenttræner Lars Krogh Jeppesen, som stod i spidsen for holdet. Og han har en idé om, hvad det kræver at lede Danmarks mest specielle håndboldhold. Det kræves jo, at man leverer en indsats, sådan så vi står sammen som gruppe. At hver mand bidrager med det, som de skal bidrage med. Vi spiller ligesom alle andre spillere, vi er ligeværdige på vores hold. Og så kan det godt være udadtil, det virker som om, at der er nogen, der bestemmer mere end andre, men sådan fungerer det altså ikke. Og træneren skal jo egentlig bare kunne sætte sig respekt fra start af, og så fungerer det vel ligesom alle andre steder. Og det er et job, du selv kunne tænke dig? Nej, jeg skal sgu ikke være træner, men det er bare i almindeligt, jeg gider det. Og på fredag er der pressemøde i KIF Kolding, hvor klubben vil fortælle nyt om fremtiden.